vores første problemstilling lyder, hvor stor forskel er der på hvilestofskiftet i forhold til, om man har spist morgenmad eller ej? Vi har lavet et eksperiment, hvor vi finder ud af, om der er forskel på, om man har spist morgenmad eller ej. Og så har vi lavet 3 dage, og dag 1 har vi ikke spist morgenmad, og dag 2 og 3 har vi spist morgenmad. Og ved de 3 temperaturer, som vi har fundet ud af, der kan man beregne hvilestofskiftet, som er energiopsætningen. Som besvarelse på vores problemstilling i forhold til, om man har spist morgenmad eller ej, der har vi lavet den her praktiske øvelse, hvor jeg bliver sat ind i den her svedekasse, bliver det kaldt, som er et lille bitte rum, der er totalt isoleret, hvor jeg skal sidde i 20 minutter, og så måler vi start- og sluttemperaturen for at finde ud af, hvor meget energi jeg omsætter. I've been trying to do it right. For at finde ud af vores egen stofskifte, så har vi fået udleveret den her tabel med nogle tal, som er fra en pære, som er blevet lukket ind i et rum, og så viser de tal, hvor meget varme den er afgivet til omgivelserne. Så har vi proppet den ind i et koordinatsystem, hvor ud af x-aksen, der er der sluttemperaturerne, og op ad y-aksen, der er der effekten. Så har vi lavet en funktionsoverskrift. Så har vi sat vores egen sluttemperatur ind på x's plads, og så har vi fundet ud af, hvad vores hvilestofskift er. På dag 1, der har vi omsat 65 joules per sekund cirka, og på dag 2 har vi omsat 61 joules per sekund, og dag 3 har vi omsat 74 joules per sekund. Som man kan se, så er dag 2, hvor vi egentlig har spist morgenmad, der omsætter vi mindre energi, end vi gjorde på dag 1, hvor vi ikke har spist morgenmad. Så har vi så brugt en kvalitativ tilgang i forhold til, at vi stiller spørgsmålstegn til, hvorfor er den her omsætning er lavere, end når vi ikke har spist morgenmad. Den burde jo egentlig være højere i det, når man har fået mad i kroppen, så har kroppen mere arbejde med, og dermed burde man omsætte mere energi. Vi har så brugt noget teori fra vores fysiktimer for at finde frem til de her fejlkilder. Og der var rimelig stor forskel på temperaturen udenfor, forskel mellem dag 1 og dag 2. Så der var noget varmere udenfor dag 1, end der var dag 2, så dermed ville starttemperaturen inde i rummet også være lavere. En anden fejlkilde, vi har fundet frem til, det er, at på dag 2, der havde vi morgentræning inden forsøget, hvor jeg havde været i bad, så derfor så var mit hår vådt. Og fra teori, der ved jeg, at fra teori i fysiktimen, der ved jeg, at når jeg har vådt hår, så er det omgivelserne, der skal varme det op, før det skal tørre. Så dermed har omgivelserne afgivet noget varme til mit hår, som har gjort, at det har fået temperaturen til at falde inde i rummet, hvor det egentlig var kun var mig, der skulle afgive varme til rummet. Derfor der lavede vi et forsøg mere på tredje dagen, hvor jeg havde tørt hår, hvor man så kan se, at det giver noget mere mening, hvor jeg så har omsat noget mere energi, end jeg havde den første dag, hvor jeg ikke havde spist morgenmad. Living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping. Vores anden problemstilling hedder, hvilken indflydelse har valget af kost i forhold til motion? Og der har vi valgt at lave en praktisk øvelse i forhold til, at jeg skulle eksperimentere med det her, hvor jeg skal ud og løbe 2 ture. Hvor den første tur, der ser min kost sådan her ud. Der har jeg drukket et glas vand og spist en havregryn til morgenmad, og så har jeg spist en mandarin og noget rugbrød med pålæg. Som jeg svarer til 2.287 kJ. Den anden tur, jeg så løb dagen efter, der startede jeg dagen ud med noget brød med Nutella og et glas kakao, og så spiste jeg 3 scones, der kom på skolen, som så i alt svarer til 4.148 kJ. Jeg blev så sendt ud på den her løbetur, som er en tur rundt om skolen, hvor vi har målt det til 1 km rundt, som jeg så løb 3 gange. Og den tur, hvor jeg havde spist sådan nogenlunde fornuftigt og almindeligt,
der løber jeg den på 16 minutter og 8 sekunder. Turen, hvor jeg så har spist noget mere usundt, der løber jeg turen på 17 minutter og 56 sekunder. Så har vi så valgt en kvalitativ tilgang i forhold til sådan at finde ud af, hvordan det egentlig var at løbe den her tur, om man sådan kunne mærke forskel på kroppen. Jeg har nu indgået det eksperiment, hvor jeg har løbet to ture. Den første, hvor jeg havde spist fornuftigt almindelig mad, og den anden tur, hvor jeg ikke har spist så sundt. Man kunne tydeligt mærke forskel, fordi jeg havde noget mere energi i den første runde. Hvor den anden runde var jeg sådan lidt mere tung og træt, og man fik sådan lidt mavekramper, og følte ikke rigtigt, at man havde energi til hele turen. Jeg har nu observeret Frida, hvor hun har løbet, og den første gang, hvor hun havde spist fornuftigt, der var hun meget mere overskudsagtig. Det kunne man virkelig se på hendes løbestil. Vi har så lavet lidt ekstra beregninger for at finde ud af, hvor meget jeg egentlig har forbrændt på de her løbeture. Og til at starte med har jeg fundet ud af, hvor meget jeg vil forbrænde per kilometer. Hvor jeg siger 4,2 kilojoule gange med min vægt, 63 kilo så gange med 1 kilometer. Hvor jeg så får det resultat her, og for så finde ud af, hvor meget jeg har forbrændt på min løbetur, altså 3 kilometer. Så ganger jeg selvfølgelig bare resultatet her med 3. Så bliver det til 850,5 kilojoule, jeg forbrænder på den her løbetur. Og så er jeg så fundet ud af, hvor meget jeg egentlig mangler at forbrænde i forhold til det, jeg har indtaget. Og på den første dag, hvor jeg har spist fornuftig mad, der mangler jeg stadigvæk at forbrænde 1436,5 kilojoule. Men løbetur nummer 2, hvor jeg har spist usundt, der mangler jeg stadigvæk 3297,5 kilojoule. In my bed, sleeping in my bed. Vores tredje og sidste problemstilling, den lyder sådan: hvor stor indflydelse har søvn, koncentrationsevnen samt energiforbrænding? Og inden for det, der har vi så lavet to eksperimenter. Det ene, der handler om koncentrationsevnen, og det andet handler om energiforbrænding. I det første, skulle jeg lave ligninger, hvor jeg den ene dag skulle lave 6 ligninger med søvn, og det tog så 1 minut og 12 sekunder. Og den anden dag skulle jeg lave den samme mængde ligninger på samme sværhedsgrad uden søvn, og det tog så 1 minut og 26 sekunder. So show me family. All the blood did I... Jeg har nu observeret Jeppe de to dage, hvor han har lavet ligninger. Og den første dag, hvor han havde fået søvn, der var han meget mere koncentreret og rolig og gav sig tid til ligningerne. Og den anden dag, hvor han ikke havde fået søvn, der var han meget urolig og var meget stresset over de ligninger, han havde fået. I andet eksperiment, som handlede om energiforbrænding, der skulle jeg cykle i 2 dage. Altså den første dag, der cyklede jeg 1 time med søvn, og den anden dag, der cyklede jeg 1 time igen uden søvn. Og så har vi så fundet noget teori på nettet omkring udregning af kilojoule, som hedder 0,33 gange med kropsvægt gange med antal kilometer. Det får man så i kilokalorier, og så får det for at få det i kilojoule, så gange man 4,2. Så kan vi se her den første dag, hvor jeg havde fået søvn, der cyklede jeg 30 kilometer og forbrændte 693 kilokalorier, og det gange med 4,2, det giver så 2910,6 kilojoule. Og anden dag, hvor jeg så ikke havde fået søvn, der cyklede jeg kun 22 km og forbrændte 508 kilokalorier. Og det giver så 2134 kilojoule. Så kan vi så se på, at den dag, hvor jeg forbrændte mest, det var selvfølgelig den dag, hvor jeg havde fået mest søvn. Så
Så og det er to var der, hvor jeg havde fået mindst søvn. Og det var der, hvor jeg forbrændte allermindst. For sådan at samle op på det hele, så kan vi ud fra vores forsøg så sige, at det nok er en bedre idé at spise morgenmad om morgenen, i stedet for ikke at gøre det, fordi at det hjælper dig stærkt med at forbrænde den energi, du har for at løbe ved dagen, i forhold til, hvis du ikke har spist morgenmad. Vi kan også sige, at det er en rigtig god idé at spise sund mad, i stedet for usund mad, da det hjælper dig meget. Det gør det meget nemmere at forbrænde den energi, du får, fordi du ikke får helt lige så meget, som hvis du spiser usund mad. Vi kan også sige, at det er en rigtig god idé at gå i seng til en ordentlig tid, da det hjælper dig med at koncentrere dig i skolen, og det giver dig meget mere energi til motion.